Hej, jeg hedder Jette Gudiksen, og jeg er en del af ejendomsmæglerfirmaet Thorkild Christensen. Man skulle måske tro, at jeg står i en kulisse til Matador, men det gør jeg ikke. Jeg står faktisk midt i Hasseris på den bedste adresse i en helt uspoleret palævilla. Kig med, og lad os se det sammen. Jeg tror også, I vil blive overvældet. Det er helt fantastisk, at man kan gå ind i et hus her i 2017 og se noget helt tilbage fra 19. Og rent faktisk så er alle tingene nærmest bevaret her. Vi kan finde det gamle pigeværelse, der er faktisk stadigvæk ting tilbage derfra. Vi kan smutte op og ned af bagtrappen. Se de smukke tapeter, de flotte gamle døre, de flotte gerækter og den smukt udskårne trappe. Det er helt fantastisk. Prøv at se den her smukke første sal. Det er jo et helt fantastisk sted at være. Og lige meget hvor man går rundt i huset, så ser du forskellige detaljer tilbage fra en svunden tid. Jeg tænkte, at man lavede et organ, som man ser i dag. Villaen her er opført i 1919, og man har helt sikkert gjort sig nogle tanker, da man har bygget den, i og med 1. verdenskrig jo næsten lige er stoppet. Og det kan man også se her, for rent faktisk er der bygget en beskyttelseskælder. Og det er jo ikke ret mange steder, vi ser det rundt omkring.